Det er så sjovt, de skulle stå lidt. Ja, det er dejligt at se. Åh, oh, barn, ja.
Der er stadig lidt kid i en sådan. Ja, heldigvis. Ja. Der fik du ikke rigtig lov til. Nej, det var... Ja, det var kid. Du kan godt bruge det godt på pladskasse. Ja, det er fint. Men nu har de da noget at hoppe rundt på. Ja, de har. Jeg laver noget helt andet. Det kan jeg nok have set, når de når de mor. De har virkelig fornøjelse af det her. Så kan de lave og lige så lege. Hvad? Ja. Godt her lege med dem. Jeg vil godt. Hvad er der i dag, sikkert?
ikke noget. Det er ikke mere brød. Det er ikke mere brød.